Så begynder det. I dag vil jeg fortælle jer historien om 1000-årsdøren. For frygtelig lang tid siden, i et fremmed og fjernt liggende land, trivedes en stor travl by. Det var en by, hvor alle mennesker levede et meget lykkeligt liv, og det blev fortalt, at byen var meget velstående. Men så en dag ramte tragedien dette velsignede sted. En stor katastrofe ramte byen og dens befolkning. Mørket fyldte himlen, og jorden skælvede. Det var nærmest som om det var jordens undergang. Og på en enkelt nat sank byen ned i jordens dyb. Mange måner stod op og gik ned. Historier om byen blev til eventyr. Og da byen ikke længere rummede levn fra fortiden, samledes folk på stedet og byggede en ny by. Men rygtet spredte sig hurtigt blandt de mennesker, der flyttede ind, om at en gammel by lå dybt begravet nede under jorden, og at der hvilede en storslået skat. Ja, dette er fortællingen om den sagnomspundne skat i Rogueport. Og det er her, det begynder, i havnebyen Rogueport. Fortællingen om jagten på den legendariske skat, og 1000-årsdøren starter her. Endelig har jeg et minut, uden at Toadsworth holder øje med mig. Han er så paranoid. Jeg kommer hele vejen hertil på ferie, for så at hænge på Toadsworth. Jeg føler mig helt kvalt. En gang imellem har jeg lyst til at kigge mig omkring for mig selv, og se hvad jeg vil. Men nu da jeg kigger, er alt jeg ser, at denne by har en meget tydelig smag. Frøken! Frøken! Mener du mig? Ja, dig, frøken. Vil du ikke købe noget? Jeg har et bredt udvalg af nips og dimsedutter. Jamen... Den der er en smuk æske. Hvad er der inde i? Det siges, at denne æske rummer et kort, der viser, hvor en legendarisk skat gemmer sig. Men æsken har en magisk lås på, som kun vil åbne for et rent og ædelt hjerte. Som du kan se, så vil den ikke så meget som rokke sig, hvis en som mig rører ved den. Jeg ved, at hvis kassen åbner sig for dig, frøken, så er det dit, det der er inde i. Jeg er sikker på, at hvad end der er derinde, ikke vil være til nogen nytte for en som mig. Så frøken, tag denne æske i dine hænder og se, hvad der sker. Okay. Det kan der vel ikke ske noget ved. Jeg prøver at åbne den. Tada! And the game is about to begin. Woohoo! Let's go! Så skal der godt nok spilles noget Mario. Nej, noget Paper Mario. The Thousand Year Door. Er I klar, piger? Er I klar, I andre? Jeg tror, det er noget med, hvis vi kalder en bestemt farve, så er det noget med, at der er en bestemt figur på et tidspunkt, der bliver den farve. Vi giver den en chance til, nu har jeg skrevet pink. Nu prøver vi at se, om hvis jeg skriver pink her, om jeg så får en partner på et tidspunkt heri. Jeg vil ikke se, hvem det er. Som bliver den farve. Det håber vi lidt, men vi ved det ikke. Man kan håbe. One can only hope. Let's go! Marshus. Så er der pas. Hey bror, tjek det ud. Der er kommet et brev til dig fra prinsesse Peach.
Hvad med, at jeg læser det op for dig? Ahem. Nå, lad os se på det. Hej Mario. Jeg er nu på ferie og rejser rundt i svamperiget. På min rejse kom jeg i besiddelse af et mystisk kort. Ja, faktisk et skattekort. Det var inde i en æske, jeg fik af en gammel købmand i en by, der hedder Rogueport. Men eftersom det ville være for svært for mig at prøve at finde skatten helt alene, tænkte jeg, at du kunne hjælpe mig med at lede efter den. Det vil du selvfølgelig gerne, ikke? Jeg har vedlagt kortet i dette brev, så husk at tage det med, når du kommer. Vi mødes i Rogueport. Det betyder, at du skal komme. Peach. Tænk en gang. Det er sandt. Der er et slidt gammelt kort sammen med brevet. Tjek det ud. Det ser godt nok fint ud, hva'? Så for delen, piger. Kan jeg mærke, at nu begynder eventyret. Let's sail. Okay, skal jeg trykke? Ja, okay, det var det. Ja, sorry. Sorry. Ja, så kan vi sidde her længe. Og det var slut på indledningen.